Altså, jeg kan hurtigt lige, vi smider nogle ting ud. Nej, du skal ikke... Jeg har styr på det. Mm. Jeg synes, du ser så sød ud med det der på. Det er et par spænder og et hårspænde. Altså, det er jo... Det kan da godt have længe derhjemme og gøre ved dig selv hver dag. Det kan tage, hvad tog det, et kvarter? Det tager ingen tid, Jelle. Det er så let, og alligevel er det så meget.